Hej og velkommen til Klods Major 2. Wow, pas på. Emil han tabte i sidste runde. Ja. Nej, det husker jeg ikke. Det er nok fordi du tabte. Nå, denne gang starter jeg. Jeg starter. En blå. En blå. En blå. Det er ikke så svært, for I vil nappe bare i den her. I får bare alle. Køligt. Nu skal man vise terningen op, når det er en rød. Bare sådan vi ikke snyder. Klods Major! Ej, den blev ikke først. Klods Major! Ej, der skal mindst falde 3 ned. Skal vi sige det? Ja, nej, den skal mindst falde. Der skal mindst falde 2 Den skal altså falde 3 lag. 3 lag. 3 lag. Okay, 3 lag. 3 lag skal Slå en 3 lag skal falde. Red. Pas på, du går på stenkøligt. Og han slog altså. Det der, det er 3 lag, bare sådan ud af det. Bare roligt. 1. Skal jeg tage den? Klods Major! Klods Major! Det blev en lille hurtig. Så. Nej, men fordi videoen er så god, så laver vi det en til. Nej, det gør Nej, vi det gør vi faktisk ikke. ikke. Det er lige meget, hvor godt det bliver. Pin. Farvel. Major!